Med WebProof kan du og alle andre i din virksomhed udføre korrektur online på en super simpel måde. Faktisk er WebProof så nemt at arbejde med, at selv et barn kan finde ud af det. Det er derfor, vi har bedt Christoffer her om en kort gennemgang. Hej Christoffer. For hvis han fatter det, tro mig, så kan du også. Lad os sige, at du skal have rettet den samme ting 3 steder i en brochure. Overskriften skal for eksempel være blå. Nu viser Christoffer lige hvordan. Han behøver kun at skrive en enkelt gul seddel og indsætte den 3 steder. Og nu skal du se noget virkelig smart. Er du klar, Christoffer? Hallo? Kom nu lige ind i kampen, kammerat. Godt. Nu skal du høre. Når du markerer en tekstdel, popper den markerede tekst op inde i den gule seddel på et splitsekund. Herinde kan du ændre teksten, så alle kan læse din korrektur så klart og tydeligt, at misforståelser nærmest ikke kan lade sig gøre. Det er altså smart. Sådan, Christoffer. Der findes også en funktion, der giver dig et kanon overblik over dine rettelser. Prøv lige at klikke på Compare en gang. Se, her kan du sammenligne den nye version med den gamle, og ingen kan være i tvivl om, hvad der er den nyeste version, og hvem der har bedt om hvad og hvornår. Luk lige munden, knægt. Nå, men det smarteste ved WebProof er, at uanset hvem der skal rette og hvor de sidder i verden, arbejder de alle sammen i samme dokument. Så med WebProof kan du vinke farvel til de uendelige mange PDF-versioner, der ellers er i omløb. Det betyder også et endeligt farvel til et utal af fejl og misforståelser. Og så betyder det faktisk også, at produktionstiden nedsættes med 25%. Det er blandt andet årsagen til, at over 500.000 bruger WebProof hvert år i over 100 lande. Tak for hjælpen, Christoffer. Og stik sig af med dig, knægt. WebProof. Netkorrektur. Uendelig mange rettelser, men kun ét dokument.